står jo altså herude på styrmandsvinken, og det er fordi, vi skal ind og overraske Niels. Og hvorfor skal vi det? Jamen, han er blevet nomineret til byens bedste nabo. Og hans naboer synes, han fortjener at vinde den her præmie på 10.000 kroner. Og den kan du altså bruge til Esbjerg Cityforening. Så lad os lige gå ned og se, om Niels har derhjemme. Og det er jo altså alle de naboer, der ligger lige omkring Niels, som synes, har været med til det, ja. at han er byens bedste nabo. Det er jo lidt spændende at høre, om Niels egentlig ved, hvorfor han blev nomineret i dag. Ja, og hvad han måske også selv siger til det. Ja, jeg kan da kun være glad for sådan en præmie her. Det tror jeg, han bliver, hvis han er hjemme. Hvis han er hjemme. Der er 2 indgange her. Skal vi satse på det der? Skal vi ikke prøve herover, ja? Altså, der er jo en åben garage. Der er bare ingen bil hjemme. Er der nogen om i haven måske? Der var noget, der startede her. Det tror jeg, der er. Goddag, goddag! Halløj! Er det Niels? Hedder du Niels? Nej. Er det ikke Niels, der bor her? Nå, ja, Niels han var altså ikke hjemme. Men der stod en håndværker og var i gang med at lave lidt på Niels' hus. Vi fik at vide, at han er hjemme kl. 1, så vi må se, om vi kan fange ham der. Ja. Nu er vi jo tilbage igen, og klokken den er altså nu blevet 10 minutter over 1, så vi har lige set, at der holder en bil i indkørslen, så vi tror, Og håber, at Niels han er hjemme. at Niels han er hjemme. Se, der står en i vinduet lige der. Der er en stor hund, den... Hun derinde. Hej, hej. Hej med dig, er du? Hej Niels, har vi dig hjemme? Er der en Niels hjemme? Hej. Hej. Det var dejligt, tak for det. Tak for det. Det var Halløjsa. Hej Niels. Er det Niels? Niels, vi har en overraskelse til dig. Ja. Prøv at se her. Du har vundet byens bedste nabo. 10.000 kroner til Esbjerg City. Og det er fordi Stephanie og Morten over på den anden side, og mange af dine andre naboer, de synes, at du er byens bedste nabo. Så det er dig, der har vundet den. Hvad siger du til det? Jeg er helt paf. Det kan du godt være stolt af. Ja, det er jeg også. Hvorfor tror du, at de synes, du er byens bedste nabo med den? Jamen, det må være fordi, at jeg er, som jeg er. Det tror jeg også, det er. Meget hjælp. Altså, jeg hjælper, Ja. hvor jeg kan hjælpe. Ja. Niels han er en rigtig rar fyr. ved Og du hvad? er der nogen, der skal noget, så er han der. Ja. Om de så skal køres til Billund, eller hvor pokker de skal hen, ikke? Så Jo. rydder han i bil til at kuffert og hele kan komme ind. Det sidste, jeg gjorde, det var, at jeg stod op kl. 3 for at køre min nabo til Banegård. Er det Jeg skulle ud og rejse. Det vil altså bare sige, at det er altså også en god nabo, der gør sådan noget. Og derfor har du altså vundet gavekortet her som byens bedste nabo. Det kan du kalde dig nu helt officielt. Så vi overrækker den altså til dig her, og du får det her som et stort trofæ. Tusind tak. Og det var Jeg er helt paf. Så er det ret godt at vide, hvad det er på rette spor. Så det vil vi bare sige stort tillykke Kæmpe med. tillykke med og det, så altså. Tak for det. tillykke med det. Ja, tusind tak. Ja, selv tak. Ha' en rigtig dejlig dag til Ja, dig. lige måde. I lige måde. Ja, Vi ses lige pludselig. Det varmer altså virkelig, at Det var den helt rigtige venner. ja, det er virkelig god. Ja, men vi kunne lige runde af her og sige, nu har vi jo været inde og give det her gavekort til kære Niels, og han blev heldigvis meget, meget glad. Det må man sige. Og berørt over, at hans naboer jo synes, han er byens bedste nabo. Og det kan vi jo så stå inden for. Det vidner det i hvert Det fald om, synes jeg at godt, han er. hvis det er 2 streger under. Så næste gang vi arrangerer byens bedste nabo, så håber vi, at I vil indstille alle jeres naboer, så vi igen får kåret årets og byens bedste nabo. Vi ses hos Nabo Esbjerg.